Velkommen til Tænkehatten Video. I dag tager vi et kig på de 10 største byer i Danmark. Man kan vurdere størrelsen på byer ud fra flere forskellige ting, men i denne video kigger vi på, hvilke byer, som der er flest, der bor i. Hvilket betyder, at vi i denne video kigger på, hvilke danske byer, der har flest indbyggere. Så hvis du er nysgerrig for at se, om din by er en af de største i Danmark, når man kigger på indbyggertallet, så skal du helt klart kigge med på den her top 10 liste. Listen er lavet ved at kigge på tal fra Danmarks Statistik, og tallene er fra den 1. januar 2017. Men lad os da ikke spilde tiden, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over de 10 største byer i Danmark. På 10. pladsen er byen Roskilde, som der har et indbyggertal på 50.393 mennesker. På 9. pladsen har vi Vejle, som der har et indbyggertal på 55.876 mennesker. På 8. pladsen er Horsens, med et lidt større indbyggertal på hele 58.480 mennesker. På 7. pladsen har vi byen Kolding, der har et flot indbyggertal på 60.300 mennesker. På 6. pladsen har vi ingen andre end selveste Randers, der har et indbyggertal på 62.563 mennesker. På 5. pladsen er byen Esbjerg, der har et væsentligt højere indbyggertal på 72.261 mennesker. På 4. pladsen er Aalborg, som lige hæver indbyggertallet en god del, med deres 113.417 mennesker. På 3. pladsen er byen Odense, der har et indbyggertal på 176.683 mennesker, og dermed også er den største by på Fyn. På 2. pladsen har vi Aarhus, som har et indbyggertal på 269.022 mennesker, og dermed også er den største by i Jylland. På 1. pladsen har vi hovedstadsområdet / København, der har et virkelig imponerende indbyggertal på 1.295.686 mennesker. Så kom vi igennem hele listen over de 10 største byer i Danmark. Var en af dine byer på listen? Og ville du allerhelst bo ude i en mindre by, eller ville du helst bo i en stor by? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Hvis du har en videoidé til en video, du gerne vil se mig lave, så skriv det ned i kommentarfeltet. Ellers så må du gerne smide like og klikke på subscribe-knappen. Og glem nu ikke lige en lille klokke, hvis du gerne vil se flere af sådan nogle videoer her. Ellers så kan du også følge med på diverse sociale medier, som Snapchat, Instagram og Twitter. Links er nede i beskrivelsen. Tak fordi du så med. Vi ses forhåbentlig snart igen.